Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Hest. Hest. Hest.
hest, vred, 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 hun, hun. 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 Su. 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 Ur. Ur. Dør. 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 Klasseværelse. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Su. Su. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. Krit.
Krit. Krit. Blomst. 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 Lehm. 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 Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk.
Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Undskyld. Undskyld. Brug. Brug. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Efterår.
Efterår. Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. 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 Bage. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. Skrig.
skrig, skrig, hoppe, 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 hoppe. Syn, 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 syn. Købe, købe, væge, væge. Vil have, vil have. Koge, koge. Løb, løb. Spille, spille. Skære, skære. Skrig, skrig. Hoppe, hoppe. Syn, syn. Takke, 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 takke. Have på, have på, have på, have på. Vente, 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 vente. Fangst, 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 fangst. Overskyet, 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 overskyet. Dans, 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 dans. Væsk, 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 væsk. Hold op, hold op, hold op, hold op. Via, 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 via. Tegne, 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 tegne. Takke, takke. Have på, have på. Vente,
Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Ud. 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 Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Hurtig.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel.
gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve farve dyr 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 våd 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 lav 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 skulder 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 tand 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 dyr dyr ged ged bryst bryst elefant elefant slange slange and and våd våd lav lav skulder skulder tand tand knæ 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 knæ
Albue. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. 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 Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Bedstemor. Bedstemor.
Bedstemor. Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. Viskeleder.
Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. Lineal. Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken.
køkken, plade, plade, gaffel, gaffel, kniv, kniv, grøntsag, grøntsag, peber, peber, svinekød, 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 tøj, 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 stoler, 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 nederdel, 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 jakke, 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 skjorte, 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 bukser, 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 sko, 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 dyrt, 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 sokker, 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 svinekød, svinekød, tøj, tøj, stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, jakke, skjorte, skjorte, bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, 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 fodbold,
Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. Ankomme. Ankomme.
Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. Hugge.
hukke, hukke, få, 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 få. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hukke. Hukke. Få. Få. Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. Mailing. Tage.
tage håber håber smil smil tur tur skubbe skubbe følge efter følge efter bekymre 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 søn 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 had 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 undskyldning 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 trøm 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 sælge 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 låne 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 råbe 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 kærlighed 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 god fornøjelse god fornøjelse god fornøjelse god fornøjelse bekymre bekymre søn søn had had undskyldning undskyldning trøm trøm sælge sælge låne låne råbe råbe kærlighed kærlighed god fornøjelse god fornøjelse trække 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 trække
Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. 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 Post. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise.
At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. Rundom.
Rundum. Rundum. Stærk. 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 Sur. Sur. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundum. Rundum. Stærk. Stærk. Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Bag. Bag. Ret. Ret. Sulten. Sulten. Billig.
Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Sammen. Sammen. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. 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 Gifte.
mod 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 bro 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 skat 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 i live i live i live i live rejse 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 vild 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 Ært hemmelighed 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 klar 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 gifte gifte mod mod bro bro skat skat i live i live rejse rejse vild vild ært hemmelighed hemmelighed klar klar yay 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 ligge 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 stolthed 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 bombe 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 måltid måltid måltid
Måltid. Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Jæg. Jæg. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. Helt.
Helt. Helt. Vagt. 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 Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Et frygt. Et frygt. Skov.
skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Fly. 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 Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Fly. Fly.